Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag er jeg i Tivoli sammen med min søster. Og hvis I ikke ved, hvad vi laver, så kommer det her. Nej, det skal være med. Hvad? Der er min lillebror, min mormor. Og hende her, hun er jo bare så syg. Hold nu kæft, mand. Båden, den vælter snart, mand. Prøv at se, der er masser af vand. Altså, se, der er vand inde i den væt. Ja, men den her båd, den vælter snart af fedtmasse, der sidder på dig. Men Jonas... Kom nu, mand. Vis dit... Jeg kan fortælle jer, at vi er i Tivoli, og vi sidder på... Det er det mennesker, der står der. Må du godt stoppe. Har der min lillebror. Jeg kører lige her. Bare så I ved det. Opmærksomhed. Er du klar? Den her, det er Buddy, når hun er gammel, så hun bruger for den her som støtte. Hun er det også allerede, så... Skubber du? Asocial pige. Og hvad laver de der? Åh, kæft, et ansigt, mand. Galt et ansigt, mand. Og se. Vi vil lade være. Hvis I undrer jer, at båden den vipper, ikke? Så er det fordi, at vi har en virkelig fed pige. Hun er så tyk, mand. Du kan jo også se hendes mave, ikke? Den er dækket med alt fedt der. Det er fordi, jeg spiser. Jonas, den der skal du ikke tage. Hold nu kæft, det er en klog. Kæft, det er en klog, mand. Nu kommer du på kørekort. Man kan... Jonas! Man kan se havet. Jonas, havet. Der er hul i vores båd. Ja, men kan du ikke få ud at køre det her lort, mand? Der er hul i vores båd. Det er da lige meget, mand. Prøv at se, mand. Hul i vores båd. Virkelig kan se. På rør vandet. Og det er... Er der også hul i? Jeg spurgte Vicky, jeg tror snart, du skal have dig kørekort. Hvad så? Du er sikkert så meget vand, der kommer op. Er du okay? Nej. You are okay? Okay. Mit hår så er lort. Så lad være med at tude. Shit ind til mig. Jonas, vi drejer rundt i flere timer. Prøv lige at se hende. I'm funny. Hun har gjort så pænt for at komme på den her video. Giv et like. Jonas! Du skal filme mig op i det gyldne tårn, okay? Jonas, der kører. Jonas, der kommer vand ind. Og der kommer vand i. Shit, mand. Ej, Jonas, jeg bliver våd. Nå, men mens vi sidder her, skal vi så bestille en pizza, mand. Ej, lad nu være, mand. Der kommer vand ind. Sprøjter du vand, mand? Fy for helvede. Klipper du noget af det ud? Du kan se hendes ansigt, hvordan hun er. Jonas er så fed. Prøv at se. Vi sidder med fed drøg. Prøv lige at se, mand. Den ryster jo helt vildt, mand. Men hun er jo ulækker, mand. Hun er fucking ulækker. Kæft, hvor hun glad. Jonas, nu må vi godt lade være med at filme. Nu kører vi ind i nogle gange. Hør nu ind til den kant. Jonas, det kan jeg ikke. Der er nogle mennesker, der er fede. Der er nogle tykke mennesker lige der. Kom nu, din kæft. Jonas, der er den. Se der. Og der er en anden. Kom her med dig, mand. Og vil jeg sige hej til dig? Hvad så sker der? Anne. Nej, til mig. Vil du sige hej til min telefon? Kom og byd i det, hvis du får lyst. Du skal lige betale 10 kroner. Så får du. Hvor sygt, mand. Ej, fy. Der er en anden, mand, der vil sige betale 10 kroner. Klar? Du kan godt til de andre bag. Skittles. Der var lige en and, der lige fløj næsten ind i nogen i en båd. Den går bare flyve. Jeg tror folk er ret glade. Er du klar? Vi skal ind. Der skal jeg gøre. Kan du se? Ja, så kom ind. Giv en stor hånd til Natasja Rosenberg. Sagde du mit efternavn? Ja, det gjorde jeg.
I må godt høre hendes efternavn. Det er Rosenberg. Natasha Rosenberg. Og det er N-A-T... Ikke finde min Instagram. N-A-T-A-S. Jamen, har Instagram. Jeg ved bare ikke, hvad den hedder. Sig, hvad dit Instagram hedder. Nå. Det var synd for dig, så får du ikke følge. Vi er på vej ind nu til kanten. Nå. Ikke så spændende i livet. Nå, okay. Efter 2 år. Ja. Hold kæft, hvor er der fart på, mand. Hold kæft, hvor er der fart på. Velkommen til mig. Vækjør. Skal der herhen? Kom nu op. Forbi. Kom så, nu kommer Super Mickey. Det er godt landet. Jeg lader til jer. Perfekt. Jeg lader til jer. Hold nu op, jeg vil passe godt. Jonas, jeg vil i hvert fald en glider. Jeg gætter med, hun rører. Jeg gætter med, hun rører. Må jeg så ikke skubbe? Stop, altså det er meningen. Der var vand der. Jeg er faktisk ved at tage min mobil. Men vi gjorde det altså ikke hårdt. Hey! Hvad siger du? Jonas! Jonas, jeg fik ham til at træde den ud af. Vicky! Du skal være her. 2 diskuterer. Skynd dig! Skynd dig! Nu kommer jeg efter dig. Du må ikke grine. Du må ikke grine. Skynd dig væk. Det vil jeg være så. Du skal lave i prøv at se, man kan høre det. Jeg tør ikke. Du går først. Du går først. Kom så. Du går først. Jeg falder. Min lille søster, hun knækker næsten med fødte, så jeg knæk, mand. Tog bare fat i mine hænder, mand. Må jeg sparte? Kom så, fald. Jeg håber den. Nej, det var. Du skubber mig. Skub. Det var. Jeg gider ikke. Jeg skal op på vandfaldet. Nu stopper jeg. Hvad sagde du? Silje! Ja, det skal nok. Kom så. Jeg kan ikke rigtig komme om Mikke Barn. Jeg tør ikke det der, når du er der. Du må ikke spare. Din nar! Ja, jeg narver. Dem, der ligger på jorden, må man få det. Døj. Ja! Så det her, det er noget med, så man kan vinde præmier. Så når man putter penge i, så er det sødt, hvis det er en 6'er. Man putter, hvis den lander på en 6'er, så har man vundet noget chokolade. Kom så. Jeg tog nummer 3. Så, og så. Nu starter det. Kom så. Lad på et 3 her. Kom så. Kom så. Yeah! Så vandt jeg. Jeg vandt nogle vingummi, og min lillebror vandt nogle spangstær. Så sidder jeg oppe i en karusel. Nej, ikke en karusel. En Skal I så passe på, at I ikke taber med bilerne, ikke også? ja, vi skal nok forsøge. Ja. Nej, Vicky. Sæt dig ned.
godt have mobil. Og hernede er der til boys. Der er en mulig kæmpe og YouTube og alt muligt. Ej, hvor falder man sgu. Det er bare lidt værre. Så er vi helt oppe. Ej, der bliver lige heroppe. Lille reaktion. Jeg falder ned. Falder sgu da ikke sted. Hvad så, Miki? Er du slet, Natasha? Nå. Sidste frost. Ej, nej. Så er der koncert. Du har ret som soldater. Nogen Så er vi næsten på vej hjem. Så er vi på vej ud af Tivoli, så vi er på vej hjem. Så er jeg kommet hjem. Tak for dem, der så med. Jeg håber, I nød min video. Så vi ses herfra.